Og tak fordi du kigger på siden her omkring det kursus, der er i medieskab, hvor vi arbejder dybere med den åndelige verden. Det er her, hvor vi lige arbejder spadestik dybere og begynder at forfine teknikkerne, men også arbejder med detaljerne på et helt andet plan, end du måske er vant til at arbejde med. Fordi jo flere beviser vi kan komme frem med, jo mere personspecifikt det kan være, jo mere troværdigt og ærligt bliver vores medieskab. På kurset kommer vi til at arbejde med sanserne. Der er ofte en eller flere sanser, som vi ikke bruger lige så meget som en anden. Så hvis vi kan styrke de sanser, så får vi en meget bredere palet af værktøjer, når vi arbejder med de afdøde. Vi kommer også til at arbejde med graden af beviser, sådan så vi kan ændre informationer til reelle beviser. For det er beviserne, der gør medieskabet stærkt, og det er beviserne, der er med til, at den, der sidder over for os, meget hurtigere bliver klar over, hvem det er i den åndelige verden, der taler. Og så arbejder vi med at lade den afdøde fortælle sin historie. At det bliver en lang fortælling, hvor vi som medier bliver meget mere selvsikre på, at det, der kommer fra den åndelige verden, det er rigtigt. Hvor vi ikke stiller så mange spørgsmålstegn ved, om det, der nu kommer, om det nu kan passe, eller begynder at tolke på det, der bliver sagt. Sådan, så det bliver et flow fra den afdøde og til vores modtager. Så bliver vores medieskab endnu stærkere, end det nogensinde har været. Og det er det, der skaber troværdigheden, og det er det, der skaber ærligheden i vores medieskab. Og det er det, der gør det til noget helt unikt og endnu mere smukt. For uanset hvor du er henne i din udvikling, så kan vi altid arbejde videre. Vi kan altid blive stærkere, vi kan altid forbedre vores kommunikation med den åndelige verden. Der er så mange parametre, vi kan arbejde med, og ikke mindst kan vi arbejde med os selv. Fordi jo mere vi selv er i balance, jo bedre bliver kommunikationen og det flow, der er til den åndelige verden. Fordi så er der ikke lige så meget støv på antennen. Så velkommen til, og jeg håber, du har lyst til at være med på kurset, hvis du har lyst til at være med, og du allerede har noget erfaring i forhold til at arbejde med de afdøde, for det kræves der nemlig for at være med på det her kursus. Det er ikke her, vi arbejder basic. Så bare lige udfyld den kontaktformular, der er her ved siden af, så er du med på kurset, og du får en velkomstmail. Så tak fordi du kigger med her, og jeg håber, vi ses.